Og tak fordi jeg må komme. Jeg havde faktisk forberedt en indflyvning, hvor jeg vil sige, at der står, at jeg er specialist, og siden man har opfundet de sociale medier, så er specialist og ekspert, det blevet sådan lidt vidt begreb. Og jeg synes, Mads han har lige trukket en tand længere ud nu, i hvad der er specialist og ekspert. I hvert fald inden for eltransport, fordi jeg kan godt afsløre, jeg tror ikke, vi er helt enige. Men det må vi lige tage en anden dag. Men lad mig give det et skud med at være specialist. Det er bare lige så I ved, hvorfor jeg står heroppe. Jeg har arbejdet med infrastruktur til eltransport i knap 15 år. Med det firma, jeg har, der hedder God Energi. Og vi har lavet sådan 7-8.000 ladepunkter. Så vi har sådan nogenlunde, synes jeg, prøvet det nogle gange til at i hvert fald kunne stå og sige lidt om det. Så må I lige vurdere, når jeg er færdig, om det var en specialist eller hvad det var, der stod heroppe. Vi er ikke operatør. Vi laver for operatørerne, og vi laver for alle dem, der ikke har brug for en operatør. Og vi har lavet i tusindvis af private installationer. Man vil sige, det gør vi ikke mere, men det gør jo ikke, at jeg ikke kan fortælle, hvordan man laver en rigtig, rigtig god ladeinstallation. Fordi når man jo har fået sin elbil og konverterer optankning til opladning, så har man nogle muligheder for rigtig mange for at gøre det der, hvor man bor. Jeg kommer også lidt tilbage til med dem, der ikke har så nemt, hvor de bor. Men det gør jo, at man lige pludselig står med noget, som der er nogle kræfter i, der er noget energi i, og det er altså ikke helt tilfældigt, hvordan man laver den ladeinstallation. Fordi hvis man gør det forkert, så kan det gå galt. Og sådan er det jo med så meget elektrisk. Her er der bare tale om nogle store kræfter, fordi vi har nogle lange, høje, vedvarende belastninger. Et godt eksempel, bare på sådan en lille smule, det er, når I har støvsuget et stykke tid, eller partneren har støvsuget et stykke tid, hvordan det nu kører derhjemme, så hiver I lige stikproppen ud, og så prøver at sætte fingrene på benene. Og de er sådan ret varme, de der ben der. Og så skal I forestille jer, at en ladeinstallation, det er sådan nogenlunde det samme, det er bare et langt mere. Fordi når man lader sådan en bil, så kommer der jo rigtig mange kilowattimer igennem, altså noget strøm, og strøm varmer, og installationen skal kunne leve op til det. Så nu skal vi prøve at kigge på, hvad er en god ladeinstallation? Altså, som jeg sagde, så er der sådan forskellige kategorier, og der er ingen tvivl om, at dem, der har et hus, egen indkørsel, egen el eller andet, de har scoret kassen i at være elbilist, fordi det her, det er det nemt. Fordi man har sin egen eltavle, og så skal man ud på muren eller et sted, og få sat den her ladeboks. Og læg mærke til at sige ladeboks, og jeg kommer til at sige ladeboks mange gange de næste 20 minutter, for det er sådan en, man skal have. Og så er man jo egentlig flyvende, og så kan man gå i gang med at tanke op derhjemme. Så hver morgen, så er ens bil jo dejligt fyldt op med strøm. Og hvis man begynder at bruge nogle af de her apps, man kan få, så kan man også få bilen til at lade på de rigtige tidspunkter. Det kan være de grønneste tidspunkter, og i Danmark der er det som regel også de billigste tidspunkter, fordi at det er, når vi har stor produktion for vind og sol, at strømmen er billig. Og så er man ellers flyvende med det. Så kan man så godt sige, så er der nogen, der er så uheldige i gåseøjne, at de ikke kan have ladeboksen siddende på den bygning, hvor eltavlen er. Og så må man have fat i skoven og begynde at grave ud til at få sat en stander, eller ude på sin garage, eller carport, eller hvad man har. Og her kommer lige sådan de første råd. Det er, når man er gået i gang med at grave, og det må man nemlig godt selv. Man må ikke selv lave den her installation, det er autorisationspligtigt, man grave, det må man selv. Så går man i gang med at grave et 40 cm dyb rende, og det skal den være hele vejen. Og det siger jeg, fordi vi har været ude mange gange, og vi kan godt se, hvor folk er startet. Der er der 40, og så nede den anden ende, der er der cirka 20 dybt, når de er blevet lidt trætte. Men det er altså hele vejen, der skal være det her. Og når I så er i gang, så lad være med at lægge kablet ned, og så dække til igen. Men læg rør i, og læg gerne 2 rør i. For eksempel, fordi så har I til noget andet. Det kan være jo, at på et tidspunkt, så køber I en elbil, der skal på internettet, og så er det rart, at man kan have datakabel ned til en wifi-sender nede i garagen og sådan noget. Der skal bare være en lille smule afstand, og så få lagt de der rør ned. Så er man godt kørende i det. Og det er også nemmere at skifte kablet i et rør, end at prøve at skifte det, hvis man har gravet det ned i jorden for sig selv. Så er der dem, der slet ikke er nemme. Og det er jo dem, der bor i klyngehus, rækkehus og alt muligt andet med fælles parkeringspladser. Og der er egentlig ikke meget andet at gøre, end nødt til at grundejerforeningen at sætte dig ned og snakke om, hvad gør vi sammen. Og det er jo fordi, det er sådan lidt
Hvis dem, der sidder her, har en parkeringsplads her, og måleren er her, så bliver det simpelthen for langt, og det bliver alt for dyrt. Man er nødt til at gå sammen, og så finde ud af, hvordan får vi lavet x antal ladepladser i et eller andet område. Og så bare huske at gøre det klar, gøre det skalerbart, for der vil jo blive flere og flere foreninger, der jo skal have en ladeboks. Men lad nu være med at starte med 50 ladebokse, for så bliver det for dyrt, og så siger man nej til generalforsamlingen, og så kommer I ingen vej. Lav det i stedet for skalerbart. Og skalerbart, det er for eksempel at sige, at vi har et forsyningspunkt nu her, og så graver vi til dem. Men når vi graver til de ladebokse, så lægger vi rør klar til de næste ladebokse, så man ikke skal tilbage og grave der, hvor man var startet. Og sådan begyndt stille og roligt at sige, hvordan kan vi gøre nogle ting, som egentlig er enormt billigt her i opstarten. Altså, involver foreningen, fordi man kan ikke stå med det alene, og så komme i gang til nogle fælles løsninger. Og der er jo nogen, der jo findes udbydere, der godt vil lave det. For nogen det er en løsningsmodel. En anden løsningsmodel, det er, at foreningen investerer selv, og så får de en udbyder til at varetage betalingen for dem. Og det vil jeg anbefale, fordi så er der sådan en kasserer, der brænder sammen i den her grundejerforening. Men jeg vil også anbefale, som udgangspunkt set fra mit, det er, at I vælger at investere i jeres egen ladeinstruktur, i stedet for at være i lommen på nogen. Så fordi hvis I synes, de er trælse at være sammen med, så kan I skifte SIM-kort, og så er der nogle andre, der kan formidle det for jer. Så sagde Peter Tanef højt og tydeligt, at han hjemme i sit sommerhus bruger en mormorlader. Og jeg har sagt det til ham i 3 år nu, at det må du ikke, Peter. Men det er sådan en halv sandhed, fordi man må egentlig godt, hvis man lader med under 6 ampere. Og det kan man sige, at man kan sagtens købe sådan en mormorlader her og putte den i stikkontakten, og så lader den med det, der hedder under 6 ampere. Omregnet betyder det, at man lader med sådan 12, 13, 14 km rækkevidde i timen. Og den er jo god nok, hvis man kører op til sommerhuset lørdag aften, og har først tænkt sig at køre hjem onsdag eftermiddag, så er det fint. Men hvis man har tænkt sig at køre rundt i sommerlandet, så begynder det hurtigt at blive en rigtig dårlig idé. Det er det ene. Det andet er, at installationen bliver belastet i lang tid. Og det kan godt være, at stikkontakten kan holde til det. Men den stikkontakt er jo forsynet fra nogle kabler, der går op i nogle dåser, der sidder nogle samlemuffer, hvad ved jeg. Og vi aner ikke, hvor det svage punkt er henne i den installation. Og så brænder det af. Og de der billeder, vi har vist her, det er sådan set ikke noget, jeg bare lige har photoshoppet. Det er den virkelige verden. Her er der en Tesla-ejer, og det er ligegyldigt, det er Tesla for øvrigt. Elbis-ejer hedder det, som jo havde lavet en mormorledning ude i sin garage. Det gik galt, kan I se. Og sådan nogle stikkontakter der har vi været ude at skifte mange gange, og der kan I se, hvad det betyder med det der varme. Og det, der lige er med sådan noget her, når noget varmer, så er der ikke nogen sikring, der opdager det. Og der er heller ikke noget andet, der slår fra. Så det bliver bare varmt, og på et tidspunkt, så går der ild i det. Og det er derfor, at vi skal være om os at sige, en mormorlader, nej tak. Og det er jo også en synd, at vi begyndte at kalde det mormorlader, da det startede det hele for nogle år siden. Det skulle have heddet nødlader. Fordi hvis man lige har brug for at lade i et kort øjeblik, for så kunne køre ned til en eller anden lader, det er jo egentlig godt nok, kan man sige. Fordi lige man gør det til nød i 2-3 timer, det er der ikke noget, der brænder af på. Men at bruge det som fastlader, det er en rigtig dårlig idé. Og så kan jeg også sige, at Peter er faktisk ikke alene i det her. Fordi FDM lavede sidste år en undersøgelse, der viste, at 25% af elbilisterne jævnligt oplader deres elbil med en mormorlader/nødlader. Og det skal man altså ikke. Man må ud og have fat i et eller andet ladeboks. Nu har vi bare taget tilfældigt med her. Der findes masser af forskellige slags ladebokse. Og så få den sat op på væggen af en autoriseret installatør. Eller benytte sig af alle de her mange udbydere, som har det ene og det andet tilbud på at få lavet en installation, og så skal man tegne et abonnement. Vi har lidt flere eksempel med, hvordan det ender med at se ud end det her. Men det, man bare skal være opmærksom på, det er, at hvis man endelig vil bruge en mormorlader eller en ladeboks, der hænger på et kabel, fordi sådan en kan man sagtens gå på nettet og bestille, så skal man bare have lavet det, der hedder en dedikeret installation. Og en dedikeret installation, det er en, hvor man tager fat i sin installatør, og så siger til ham, prøv her, jeg har tænkt mig at bruge den her lader, den lader med 10 ampere, så du skal lave en installation til mig, der kan holde til det. Og så er det hans opgave at sørge for det.
Men jeg vil igen vende tilbage til ladebokse, fordi ladeboksen er også meget bedre i forhold til at styre med sin app og sådan noget. Og næsten alle drøner alligevel rundt. Skal vi lige have det hele med her? Med et eller andet ladekabel, hvor der er den her til bilen, og den her til ladeboksen. Og heldigvis så er det jo standardiseret nu, så det er altid det her stik, som enten er i ladeboksen, eller ude i de offentlige langsomladere. Hvis man lader hurtigt ude i den store verden, så er det jo den her, man putter i bilen. Og de to passer så tilfældigvis sammen, sådan der. Så hvis I åbner klappen på jeres bil, så kan I se, at den der og den her, det er det samme. Og når man skal hurtigt lade, så er det den der, man bruger forneden. Så bliver det sådan en lille smule teknisk, men vi tager den lige, og det gør vi, fordi der er nogen, som har en fætters onkel, der siger, at han har været elinstallatør, og derfor kan han godt hjælpe med det derhjemme. Så man må aldrig sætte en ladeboks på andre sikringsgrupper, vaskemaskiner, komfur og alt muligt andet. Det må man ikke. Man må heller ikke sætte sin ladeboks på en installation, hvor alle de andre er med på den samme fejlstrømsafbryder. Man må heller ikke montere en fejlstrømsafbryder efter den her fejlstrømsafbryder. Nu skal jeg prøve at fortælle jer lidt, hvorfor. Selvom der muligvis sidder nogle mekanismer herover, elmekanismer herover, så risikerer man, at man gør fejlstrømsafbryderen til alle de andre ting blind, som man siger. Det vil sige, at hvis man tager fat i komfuret i stykker, og man bliver jordspid, så slår fejlstrømsafbryderen ikke fra. Og derfor har man lavet de her regler, hvor der siger, at en elbil må ikke være sammen med resten af installationen. Så det rigtige, det er sådan her, hvor I kan se, at jeg har lavet den der udenom. Og så skal en elbilsinstallation have sin egen fejlstrømsafbryder og sin egen sikring. Nu bliver det også en lille smule lidt med A og B af det hele, og man kan sige, at hvis jeres installatør, han burde vide det, men vi har desværre set masser af eksempler, hvor at det gør han ikke. En ladeboks kan have indbeskyttet DC-leak, så når I skal ud og købe en ladeboks, så sikrer jeg, at den har det her indbygget DC-leak-beskyttelse. Fordi hvis man gør det, så kan man nøjes med at have en fuldstændig almindelig fejlstrømsafbryder foran. Hvis den ikke har, så skal man ud i nogle andre typer fejlstrømsafbrydere. Og prisforskellen på en A og en B fejlstrømsafbryder er langt større end prisforskellen på en ladeboks med eller uden det her. Så I kan lige så godt købe en ladeboks, der har den her indbyggede DC-leak. Jeg vil nok mene, at alle udbydere kommer med ladebokse, hvor det er bygget ind. Så er der en sjov detalje, og det er det, der hedder overgangsmodstanden til jord. Og det er jo fordi, at det har vi jo sådan set haft i mange år, fordi vores komfur og vaskemaskiner og sådan noget har været jordbeskyttet, og I har også kunne lægge mærke til, at nogen har måske prøvet at tage fat i en vaskemaskine, og det har kildet lidt i fingrene, og det er fordi, at der ikke har været den her jordforbindelse. Men det skal der være. Det skal der også være til en bil, og det skal der jo af 2 årsager. Det skal der jo både fordi, at den er jo sikkerhedsjord, og det er jo fordi, bilen står på gummihjul. Og det vil sige, at hvis I tager fat i bilen, så bliver I jo for jordforbindelsen. Så derfor skulle der gerne være en etableret jordforbindelse i elbilsinstallationen i forvejen. Men en bil, den støjer, og det mener jeg ikke sådan støjer sådan med lyd, men den elektrisk støjer, og den støj skal den kunne komme af med. Så derfor så måler en elbil overgangsmodstanden til jord. Og hvis den er for høj, så vil bilen ikke lade. Og det er sådan en Facebook-klassiker for at blive den. Der er nogen, der skriver, at jeg har lejet et eller andet sommerhus, jeg er kommet ud i sommerhuset, min bil vil ikke lade. Hvad sker der? Og så kommer der mange vanvittigt gode forslag, men det rigtige er næsten altid, at det er fordi, at overgangsmodstanden til jord er for høj ude i det her sommerhus, man har lavet. Og dem, der får lavet en elbilsinstallation, de stod jo også på det jo ved, at der nogle gange, så står installatøren og siger, vi er nødt til at banke jordspid mere ned, og så er det simpelthen på grund af den her detalje her, med overgangsmodstanden til jord. Den skal nemlig helt ned og være omkring under 100 år, mens en almindelig husinstallation må være helt oppe i noget, der er 1667 år. Det er nogle tal, som er ligegyldige for jer højst sandsynligt. Det er bare lige for at illustrere, at der er så rigtig mange, cirka 25% af boligerne,
de har altså brug for at få banket noget ekstra jordspyd ned. Så det kan godt være, at den lige kommer, den der ekstra pris for installatøren, som står ude og måler med et fint apparat, og siger, prøv her, jeg er nødt til at banke jordspyd mere ned. Så er det ikke fordi, han er i gang med at øge omsætningen i sin forretning, så er det fordi, han vil sikre, at jeres elbil kan lade. For den nægter at lade, hvis den er for høj, den her overgangsmodstand. Jeg har været en lille smule efter de sociale medier, men de er jo også gode. Det vil, hvis folk bare gad at svare seriøst på dem, så vil de egentlig være rigtig gode. Og lad os lige tage nogle af dem, som jeg ser mest. Først og fremmest, så bruger man aldrig andet end et 5-lederkabel. Det er det samme, som man bruger til komfur og vaskemaskiner og sådan nogle ting der. Eller det gjorde man i gamle dage, for man går nøjes med mindre nu. Men der skal være 5 ledere i fase 1, 2, 3, jord og 0. Og så skal det kabel, det skal være dimensioneret rigtigt. Og det er nok noget af det, der skiller folk mest i elbilsverdenen, det er, hvad kvadrat det skal være. Det skal være et 5 gange 6 kvadrat. Og hvis det er, så I står foran det, så tag et billede nu, så I husker det, 5 gange 6 kvadrat. For der kommer nogen, som vil lave det, der hedder et 2,5 kvadrat kabel. Men det er for tyndt, og det skal sidde der i mange år. Og når jeg laver det med den her kabel her, ude for enden også, og de en dag kommer i tanke om at købe elbil nummer 2, så kan det her kabel faktisk bære at lade på begge elbiler på én gang. Så derfor, det koster 15 kroner meteren mere, cirka, så får du nu bare trukket dig ud, og så I har det rigtige kabel ude i ladeboksen. Og så behøver jeg ikke bekymre jer om det her kabel bliver varmt inde i isoleringen eller andre ting. Så et 5 gange 6 kvadrat kabel, det er det helt rigtige. Og igen, skal I videre langt, så få det lagt i rør. I kan se, der er masser af plads til flere kabler, og lægge det der ekstra rør, så I kan lægge et datakabel til jeres wifi, så I en dag kan opdatere bilen. Tesla har det jo allerede nu, for eksempel, og flere andre biler er begyndt at blive opdateret via nettet om natten. Så var der den her med at bruge røret. Det er ikke et krav, men det er en anbefaling. Og lige meget hvad, så skal man også huske, at når man har gravet ned, så lægger man jo røret ned i bunden, så kommer man noget sand på, og så kommer man sådan et bånd, hvor der står pas på, at der herunder er elkabler, det skal ligge ovenpå, og så jord på til sidst, og så græs eller fliser, eller hvad der er nu, der skal være øverst. Så den skal I også huske. Når man så kablet kommer op af jorden, en tur, vi kan lege det her, det er jordoverfladen, og så er I gravet røret ender her, under jorden, bum, gør vi sådan her, og så drejer kablet op, så er det sidste stykke 15 cm under jorden og 15 cm over jorden minimum. Det skal være beskyttet af jernrør eller dækjern, sådan altså kabeljern, som det hedder. Så man ikke for eksempel hugger en spade ned i kabel og sådan noget. Det er også en klassiker, jeg har set sygt mange gange. Og den ene af dem, man altså ryger på også, hvis der en dag skal sælge huset eller andet, og der kommer en elrapport, så er det dem, vi ser rigtig mange gange, at man har glemt den der afdækning af kablet. Så husk, 15 cm over under jorden, der skal der være dækket af med jern. Så skal I også tænke lidt strategisk. Fordi sådan, jeg ved godt jo, at desværre har man jo lavet bilerne med stikkene sådan stort set alle mulige steder. Der er sådan 5 kendte steder, foran på midten, over et af forhjulene, eller bag et af baghjulene. Men start med at sige, kan jeg placere ladeboksen sådan, så jeg ikke etablerer en snubletråd. Så nu er bilen her, og så har jeg placeret ladeboksen herover, og det her, det er gangarealet imellem huset og vejen. Det er sådan rimelig upraktisk, så på et eller andet tidspunkt, så er der en, der falder i det. Og så det er noget med at sige, så skal ladeboksen jo være herover. Og det kan godt være, det kostede lidt mere at få ladeboksen derover, fordi man må grave, men I skal jo have det de næste mange år. Så tænk lige over den der, og så sig, hvordan skal det her være, sådan så man får en god og praktisk installation. Og så kan man selvfølgelig undgå bilkabuler på en ladeboks. Og det kan jo lyde banalt, men altså, jeg har jo set ladebokser blive sat på en kabel eller på en stolpe til en garage. Det er tilfældigvis lige der, hvor man åbner døren. Og sådan noget. Så prøv at det der med at tænke strategi og undgå alle de der vigtige ting. Og når I så har fat i jeres elinstallatør, eller I kender en, som havde en fætter kusine, hvad ved jeg, hvordan man lige er kommet frem til den, så er remsen altså, at en ladeinstallation skal have sin egen fejlsafbryder, skal have sin egen sikringsgruppe, og så få kablet dimensioneret efter reglerne, og gerne plusset det ekstra. Hvor blev det af? Det var der. Og det var det her 5 x 6 kvadrat kabel. Ikke det der 2,5 kvadrat, som man bruger til komfur og sådan noget.
Og så er der den overgangsmodstand til jord, der skal være i orden. Det kan altså installatør måle. Hvis han ikke kan, så skal I skynde jer at finde en anden installatør, fordi så er det, fordi han ikke ved, hvad han laver. Og så tænk frem i tiden. Og også tænk på andet end for eksempel en jeres ladeinstallation. Nu når I er i gang, så kunne det jo være, at jo længe har drømt om at få en lampe dernede, hvor bilen står eller noget andet, så få smidt det kabel i også, så I har til at lave en lampe også. Og det gælder uanset faktisk, om det er privat erhverv, hvis jeg har et lille firma eller noget andet. Og det gælder også, om man bruger en ladeboks, eller egentlig nøjes med det, jeg kalder en dedikeret ladeinstallation. Det er fuldstændig de samme regler. Hvis I sidder med noget, hvor I godt vil have refusion. Danmark har jo det her system, hvor vi jo får refunderet elafgiften, hvis man er med i en eller anden form for ladeudbyder. Så må det ikke være stikkontakter, og det må ikke være det jeg har kaldt dedikeret installation. Det skal være gennem en ladeboks, som en operatør, kan man kalde det, har kigget ind i. Og i den her ladeboks skal der sidde en godkendt måler. For det er jo klart, at skat har jo lige et eller andet sted sagt, at hvis I vil have refunderet noget afgift, så er vi nødt til at kunne dokumentere, at den rent faktisk også er løbet ud af et eller andet sted og ind i bilen. Og det er herinde i de her ladebokse, det foregår. Så er der den detalje, som man måske har hørt nogle steder. Det er jo, at hvis I har solceller, så kan man ikke få refusion. Og det er fordi skat jo har gjort det nemt, i stedet for at prøve at finde ud af, det jeg har lavet i min bil, kom det fra solcellerne, eller kom det fra ude fra bynettet, som har sagt, I kan ikke få det. Som udgangspunkt i, at hvis det er solstrøm, har I ikke betalt afgift, man kan ikke refundere en afgift, man ikke har betalt. Og det kan være fair nok, at de så lige gjort det nemt. Så er der nogle udbydere, som nogle gange tænker, prøv her, vi giver refusionen alligevel, og det er fint med dem, men det er ikke noget skat involveret i så. Så det er den simple regel over for det. Skat har også sagt, at hvis man vil være en del af hele det her refusion, så skal der være et kundeforhold. Og det er derfor, man har de der 48, 58, 78 kroner om måneden, eller hvad det nu koster lige for tiden. Det er for, at de skal lave den her for jer, men de skal faktisk også give service og garanti på ladeboksen i alt den tid, den hænger der. Så det kan godt være, at man giver lidt for at få lavet refusion, men rent faktisk, så får I også garanti for en boks til 3-4.000 kroner i lige så lang tid, I har abonnementet. Så der kommer lidt den anden vej. Hvis I har elvarme, altså varmepumpe som regel, så får I jo allerede refunderet afgiften efter 4.000 kWh, og derfor kan I ikke få refusion for jeres elbil, eller det strøm, I bruger på jeres elbil, hvis I er elvarmeregistreret. Så det var bare lige, så jeg havde dem. Det var sådan set, hvad jeg havde, udover at Peter, når vi ses næste år, så bliver det altså med en ladeboks oppe i dit sommerhus. Ja, det skal jeg spørge for dig. Ja. Er der nogle spørgsmål til det, der har været om? Ellers må man også velkommen til at komme op senere bagefter. Nej? Ja, så må jeg have lån her. 1, 2, 3, der var den, ja. Jamen, så fik I lige et splitsekund mere til at overveje, om der var et spørgsmål, og det var der ikke. Jeg vil da lige spørge, selvfølgelig skal tingene være i orden, og det var også kun for sjov, jeg sagde, jeg havde en mormorlader. Ja, det var kun for sjov. Men jeg ved ikke, om det er noget, du ved, men hvor mange ulykker sker der egentlig, eller hvor mange ulykker, altså, hvor galt går det med de der mormorlader rundt omkring i landet, og måske især sådan i sommerhus, der bliver udlejet og den slags der? Ja, vi skal også passe på, at vi ikke får det til at se ud som, at det brænder af til højre og venstre, for det gør det ikke. De billeder, jeg viser, er jo reelle billeder, som er taget nogle forskellige steder. Sådan noget. Jeg tror også, vi har nok nogle skyggetal, kunne jeg forestille mig, hvor vi ikke rigtig ved, at der har været en stikkontakt, der er blevet meget, meget lun. Det opgiver man jo ikke lige til forsikringsselskabet. Så man kan sige, så der er ikke sådan kendte tal, hvor der siger, at 10% af husstandene i Danmark, de brænder af på grund af elbilsopladning. For det er jo ret sikkert. Og man skal også huske jo, at en anden god ting for at få den her, det er, at man får etableret den her sikkerhedskreds. Så der kun løber strøm, når den ved, at der er den rigtige overgangsmodstand til jord og alle de her ting. Så det er også nogle af de der gode ting, der er ved at bruge en ladeboks. Så det er ikke noget, hvor man siger, det er en stor ulykkesfaktor, men den er der bare risikoen. Det er fuldstændig reelt. Super. Tænk nu over det, alle jer, der lader med mormorlader.
Fordi det er vi nogen, der ikke gør. Nå, tak til jer, der blev hængende for at sige det, og tak til Jan for endnu en gang at gøre os klogere på, hvordan man laver en sikker ladeinstallation. Og det var faktisk også det sidste oppe her fra scenen, men bestemt ikke det mindst interessante. Endnu en gang tak. Og så vil jeg så sige til jer, der sidder tilbage, at hvis I nu vil have mulighed for at rode, røre, føle, kigge ind og sidde i en af de biler, der er, eller snakke med sælgere, eller FDM, eller Nordlys, eller hvem det nu engang, så er det nu, I skal gøre det. Der er frit spil derude. Jeg har aldrig set så mange biler stå helt alene på gulvet i dag, i hvert fald ikke i forhold til i formiddags. Så fortsat god fornøjelse den sidste halve times tid, og god weekend til alle sammen. God weekend.